Okay, hej, jeg er så en gæst i den her video, og Filippa er herovre. Og i dag skal vi taste nogle jelly beans. Jeg ved ikke, om I har smagt det. Og hvis I er fan af Shazam, I så like den her video. og abonner. Ja, og abonner. Hvis I er fan af Shazam, så abonner og subscribe. Ikke subscribe, du vil da like. Eller skriv det noget i kommentaren, hvis der er en den her gang. Nå. Nu skal vi taste test. Skal jeg? Vi kan stille den op af noget. Her er det første. Ej, jeg skal næsten kigge med mig på. Jeg har hendes jakke på. Ja, hun har min jakke på. Men den her, den er sådan larm. Og den kan I sådan. Hvis I kan lide den her trøje, og hvis I er fan af Shazam, så ja. Og vi starter med en grøn jelly bean. Ja, hvis jeg kan finde min. Og det er mine penge, det går ud over hver dag. Ej. 3, 2, og den så sådan her. 2, 1. Det er vores tid. Det var ikke os. Og den ser sådan her ud indeni. Og en grund til, at jeg tænker, hvorfor kigger I der? Det er fordi, at vi har nogle bæsser her. Det er min. Og Cookie, hun er derinde her, men vi kan ved. Det er min bandit. Nej, det var det min Ja, bandit. det næste, vi skal smage, Alle snulle formen sjov. den er... Blå! Nej, den venter vi til. Den blå venter vi med til sidst. Men der er kun blå til den. Nå. Okay, så den bliver tarvig nu. Så lad os teste. Og den ser sådan her ud. Og den grønne giver jeg 5 ud af 10. Og den grønne giver jeg... 6 ud af 10, og den blå giver 10 ud af 10. 10 ud af 10. Ej, også 6 ud af 10 med den grønne. Hvis jeg kan lige vise den frem, så skal jeg prøve sådan at lade krydse også. Og så imens kan jeg lige vise den frem til den. Ej, hun er gået ind igen. Og de er hårde, så man kan ikke tygge på dem. Ja, det fik jeg. Her er hun. Nu er der snart gået 3 minutter, så nu vender vi lige tilbage, når vi har spist dem. Hej. Så er vi tilbage med én ting tilbage, og det er dem her. Herinde. Nu tester vi først den gule. Nej, den lyserøde. Og den så sådan her ud. Indeni og sådan her er almindelig. Ej, undskyld. Beauty. Jeg var det så måske. Og hende er under gravid. Og det er hende her måske også. Vi kan lige se hendes bagdel. Jeg vil nok give den lyserøde side 8 ud af 10.